Jeg laver ikke noget. Du spiser bare din mad. Jeg kigger på min telefon. Jeg skal lege din iPad. Nej. Du må ikke lege med iPad. Jeg gør jeg. Nej, det gør du ikke. Jo. Det må du først i morgen. Hver anden dag må du gerne. Mor, Hmm? hvad laver han her? Han arbejder. Han er håndværk. Kan du lige spise dit mad færdig, skat? Du er så langsom. Jeg må have bestemt min mad. Nej, der er meget tilbage. Ăn cơm đi con.